Hvert år bliver 26.000 kvinder udsat for vold fra deres partner. Det blev stille og roligt oftere, og det blev mere voldsomt, og det blev fra et tag i armen over til, at jeg blev slået rigtigt i stedet. De færreste bryder dog tabuet om volden i familien. Jeg har brugt psykisk, fysisk vold i min forhold. Rigtig skær. Ofte er det pårørende, som er de nærmeste vidner til overgrebene. Så bliver man jo rigtig, rigtig red. Altså, man bliver tosset og gal, og man kan jo simpelthen ikke forstå det. Det kan være svært at tale om. Det kan være svært at gribe ind. Men det er nødvendigt, og der er hjælp at hente. Overalt i landet, i alle byer, i alle slags opgange, på villa- og velhaverveje, i alle slags familier sker det. Kvinder, og i nogle tilfælde børn, bliver udsat for vold i deres eget hjem. Louise så aldrig volden komme. Ja, jeg tror, alle kan havne i sådan et forhold. Jeg har på mange måder været rigtig stærk alligevel, og taget uddannelse og fået børn undervejs og klaret hus og hjem og opretholdt den her facade. Altså man, det er ikke fordi, man er svag, man havner der. Det kan komme som et chok for den voldsudsatte, men også for voldsudøveren selv. I Flemmings ægteskab blev vold brugt som løsningen på problemer, i stedet for at tale om tingene. Jeg havde dårligt selvværd, tryg nok på mig selv, blev trængt op i en krog verbalt, og situationer, hvor at forholdet var ved at gå i stykker, der troede jeg mig til, og de skulle blive. Og den måde, den vej, så jeg volden virke. Derfor brugte jeg vold. Vold i familien bliver i mange tilfælde til hverdag. Det får lov til at eskalere. Jeg kunne ikke se, at det var en ond spiral for mig, fordi jeg så det virke her nu, men på længere sigt virkede det jo ikke. Tværtimod. Der ødelagde det jo ægteskaberne og mit forhold, ikke? Det er klart. I Louises forhold fik volden lov til at fortsætte, fordi hun ikke sagde fra i tide. Det var en fejl at tage imod undskyldningerne, for det stoppede ikke, og der er bare ikke nogen, der skal finde sig i det, så et eller andet sted, så kan han undskylde alt det, han vil. Men det ruder bare ikke brud på det. Jeg har da været bevidst om den vold, jeg har lavet, så jeg har ikke synes, det har været særlig sjovt for mig selv. Men det var undskyldninger på undskyldninger og fornægtelse og bortforklaringer hver gang. Ikke? Så jeg havde det jo ikke særlig godt med mig selv. Det har været rigtig slemt, fordi jeg har følt, jeg har skulle gået på listefødder. At jeg ikke rigtig har vidst, hvilket humør han måske kom hjem i, eller hvordan han ville reagere på, at man lavede noget sjovt. Det var ikke sikkert, at han syntes, det var sjovt, og så kunne han eksplodere fra det ene øjeblik til det andet. Det risikerer også at ramme andre. Bliver børnene i forholdet ikke selv udsat for vold, er der stor sandsynlighed for, at de bliver vidner til overfaldene på deres mor. Og det kan være en traumatiserende oplevelse. Der er al mulig grund til at gribe tidligt ind. Louise fandt modet til at bryde ud af volden, for sine børns skyld. Det var nok dem, der var min største drive i det, at det var dem, jeg helt sikkert skulle beskytte. De havde ikke noget valg selv. Og skulle jeg beskytte dem, jamen, så blev jeg også nødt til at ændre nogle ting. Og tage et valg til sidst om at gå min vej. For de skulle under ingen omstændigheder opleve, at deres mor fik tæsk på et tidspunkt. Jeg er ked af, at jeg har behandlet de personer, som jeg har gjort. Det er noget af det værste. Jeg har det ikke godt. Jeg bliver ked af det, når jeg ligesom snakker om det, fordi det sidder så dybt i mig. De mennesker, som der jeg har elsket allermest, og de mennesker, som der elskede mig allermest, har jeg gjort allermest ondt. Som pårørende eller nabo
kan det være et stort dilemma at blive vidne til vold i en familie. Men det kræver ikke desto mindre, at man griber ind. Vold er krænkende, farligt og ulovligt. Jill var vidne til vold hos en familie i nabolaget. Hun greb ind sammen med andre naboer. Der er jo en, der skal have noget hjælp, og hvis alle de går med lukket øjne, så får de ingen hjælp. Så synes det er vigtigt at deltage. Og det stod rigtig, rigtig klart for mig, at selvfølgelig skal jeg gå ind og gøre noget her. Man kan selv forsøge at hjælpe den voldsudsatte kvinde og hendes børn ud af volden. Hun har selvfølgelig svært ved at snakke om det. Og jeg havde også svært ved at spørge ind til det, fordi jeg ville selvfølgelig ikke træde på hende, og jeg ville selvfølgelig også gerne have noget at vide, uden at virke altså, rigtig meget nysgerrig. Altså, jeg ville jo gøre alt for at give hende noget hjælp, ikke også? Altså, så vi får det stoppet. Men man kan også henvende sig på steder, hvor de kan hjælpe en med at hjælpe. Det vigtigste er, at man gør noget. Og der er hjælp at hente. På lokk.dk eller voldmodkvinder.dk finder du en lang række gode råd til, hvordan du skal forholde dig, hvis du oplever vold i familien, i omgangskredsen eller nabolaget. Du kan også ringe på hotline eller få den voldsudsatte kvinde til selv at gøre det. Jeg tror, det er rigtig vigtigt for de pårørende at tage fat i den, det går ud over, og sige, at vi ved, der er noget galt. Og det her, det skal du ikke stå alene med, og du bliver nødt til at fortælle os det. Bare handle, gør et eller andet, altså i stedet for at lade det være. Et kvindekrisecenter kan ofte være den første redningsplanke for kvinden. Men manden kan også få hjælp. Flemming opdagede, at han behøvede det, og opsøgte den. Da jeg fandt ud af, hvad vold var, der fik jeg virkelig mod på at gøre noget i min situation. Og virkelig, jeg kunne se, at der var masser af muligheder for mig. Og samtidig med, at nu havde jeg ligesom kastet alt over bordet. Nu var der ikke nogen vej tilbage. Altså, nu kan jeg godt kaste hele og gøre noget i min situation. Det var, jeg fik et helt sådan kick af det. Altså, det var vildt, hvad det gjorde ved mig. Vold i familien er et større problem, end du tror. Men den kan og skal standses. Bare det, man føler, man har en, man kan snakke med, uanset hvem det er. For at få det brudt, så man også selv bliver mere bevidst om det. Man bliver gal, og man bliver vred over, at det her, det finder sted. Og altså, jeg synes, det er en borgers pligt at være med til at stoppe sådan noget. Altså, jeg kan ikke bare, hvis jeg skulle lade det her gå forbi, så ville jeg gå og tænke på det hver dag. Man skal se efter de faresignaler, der siger, at løgne. Hvis man åbenlyst kan se, der er en løgn her, konfrontere vedkommende den løgn. Der er hjælp at hente. Altid.